Hej, her er biltesteren, som er taget til Torino i Italien til præsentation på den helt nye fuldelektriske Fiat 500. I virkeligheden er Fiat 500 Electric en kæmpe stor ting, ikke bare for Fiat, men for hele Italien. Dybest set er Fiat 500 jo den direkte årsag til, at Fiat stadig er i live. Fordi den lille charmeur har solgt sindssygt godt og stadig sælger godt. Men også fordi, at Fiat 500 som ikon er indbegrebet af det ægte Italien. Nøjagtigt ligesom pizza, pasta, olivenolie og ægte is. Der er bare lige den lille parentes, og en del italienere ved det faktisk ikke engang. Siden Fiat 500 gjorde comeback for 13 år siden, så har den altså ikke været produceret her i Italien. Nej, den er produceret på en fabrik i Polen. Men for at vise, hvor vigtig den her Fiat 500 Electric er, så har ledelsen altså valgt at hive produktionen her hjem til Italien, hvor 500 Electric skal produceres side om side med Maserati på en fabrik her i Torino. Skal du se noget fra produktionen? Ja, det skal du. Så når man bare lige står og kigger på den nye 500 Electric, så er det jo ikke fordi, der er sket en revolution med den på udseendet i forhold til forgængeren. Fiat siger, at der ingen grund er til at ændre på et udseende, som nok skal holde mange år frem i tiden. Og det tror jeg et eller andet sted, de har ret i, for den er jo meget tidløs og stadigvæk meget cute. Den har fået en ændring på lygtestrukturen, og så er den blevet højere, bredere og længere i forhold til den forrige model. Herinde i kabinen er det blevet sådan, at rattet det kan justeres op og ned, ind og ud. Det mener jeg ikke er tilfældet på forgængeren, jeg er ikke helt sikker. Og derudover så er den spækket med en masse sikkerhedsudstyr, som gør den 100% up-to-date i forhold til, hvad vi har af krav os forbrugere her i 2020. Derudover så er sæderne blevet bedre. Jeg sidder endnu bedre i den her, end jeg gjorde i forgængeren. Kaninen i hatten, breaking news på Fiat's 500 Electric program, er, at den kommer som noget, de kalder 3+1. De er selv meget begejstrede for ideen. Der er andre, der har prøvet det uden den store succes. Men Fiat regner med, at det skal blive succes med det her 3+1. Kort fortalt, så er det en ekstra dør i højre side. Der er simpelthen en ekstra bagdør, så det er meget nemmere at få børn ind og ud af bilen. Jeg kan ikke vise det i praksis, fordi de her testbiler, som vi har fået stillet til rådighed i dag, der er kun den her hatchback-variant og så et par enkelte cabriolet-varianter, så jeg kan kun vise det på billederne her. Den nye Fiat 500 er som sagt 100% elektrisk. Rækkevidden er opgivet til 320 km ved blandet kørsel. Kører du kun bykørsel i den, så siger Fiat, at rækkevidden er omkring 450 km, inden den skal lades igen.
Batteriet er et 42 kWh lithium-ion-batteri, og det kan hurtigt lades 0-80% er klaret på en halv times tid ved en 85 kW hurtiglader. Lader du den derhjemme, så kan den lades på omkring 4 timer, hvis du har et type 2-stik fra en 11 kW lader. Den kommer i tre forskellige udstyrsvarianter. Icon hedder topvarianten, det er den jeg kører i dag, hvor den her kæmpe infotainmentskærm er standard. Det samme er trådløs Apple CarPlay og internetopkobling og en masse fede designdetaljer, bare for at nævne en lille smule af det. Derudover kommer den altså så også i knap så veludstyret varianter. En fed detalje er i øvrigt lyden, den afgiver, når man kommer trillende hen imod fodgængere for eksempel. Så spiller den ikke en hvilken som helst lyd. Nej, det er temaet fra 70'er kultfilmen Armorkort. Det er lidt nostalgisk, ikke? Musikken her er selvfølgelig valgt for ligesom at sætte fokus på den italienske nonchalant-stil. Den italienske tempererede arrogance. Jeg synes, det er fedt. Motormæssigt har den et output på 87 kW, som Fiat har regnet sig frem til svar til omkring 118 hestekræfter. Momentet hedder 220 Nm. 0-100 klarer den på omkring 9 sekunder. 0-50 er overstået på lidt over 3 sekunder. Den har tre køreprogrammer. Eco, som gør den meget økonomisk. Den skruer ned for motoreffekten og skruer ned for klimaanlæggets ydelse. Så har den et program, der hedder Normal, hvor du i princippet kan køre den fuldstændig lige så normalt, som var det en helt almindelig fossilbil. Og så er der et program, der hedder Sherpa, hvor den motorbremser ret så kraftigt, når du slipper speederen. Hvilket gør, at du kan køre den stort set uden at bruge bremsen. Det er rigtig smart. Du skal lige prøve det og vente dig til det et par gange. Men lige så snart du har vendt dig til det, så er det faktisk rigtig rart at køre med. Den er 300 kg tungere end forgængeren, og det er primært selvfølgelig på grund af batteriet. Men alligevel så er den meget, meget letkørt. Den er måske en anelse hård i affjedringen, men det tror jeg har noget at gøre med, at den her den kører på nogle 17-tommer hjul. Jeg tror ikke, den er så hård i affjedringen, hvis den nu stod på nogle 15- eller 16-tommer hjul. Men uanset hvad, så er jeg helt sikker på, at den nye Fiat 500 nok skal få succes hjemme i Danmark, nu som elbil. Den nye Fiat 500 Electric er i Danmark netop nu til priser fra 190.000 kr.